så jeg inddeler Gertruds hår her, så vi gør klar til at klippe et blødt, rundt 70'er pandehår med spidsen af saksen, så vi indrammer Gertruds ansigt. Jeg vinkler min fingerstilling en lille smule bagud, så det er lidt længere nede ved øjenbryds slutning. Det jeg gør nu, det er, at jeg løfter Gertruds pandehår ud og klipper lidt mere med spidsen af saksen lige i midten, så man får lidt mere tekstur og lidt mere naivitet ind i hendes pandehår. Skal du bare have en lille smule saltvandsspray i og lade det lufttørre, og så brug alt teksturen.